Ser du, individet må slide for at overleve i det kapitalistiske samfund, men selv når han har fri i den illusion af frihed, magthaverne kalder for ferie, må han slide. Den almene borger har ikke tid til at være sammen med andre, han må bruge tid på at redde sig selv, han må cykle. Men ikke i hyggelig samvær med andre. Nej, han må sætte sig selv forrest, ellers opnår han ikke åbenbaringen til at revolutionere mod magthaverne. En mand må slide, en mand skal slide. Det enkapsulerer måske meget godt. Jeg har lige spist en skål chokopops. Og så nu er der havregrød. Jeg havde ikke mere kanelsukker, så det må bare blive sådan her. It's alright, it's all good. Det er alle stoppene der. Så Rørvig, Korsør, Vordingborg og Køge. Sindssygt. Ja, så er vi tilbage igen. Ja, præcis, og så er vi hjemme igen. Hvis jeg kan have en køretid på 20 timer, eller under. 20 timer er nok det mest realistisk. Men så vil det virkelig være nu. Nice. Hvad kører du så? Igen. Hurtigt. Jeg tror min far kom ud og møder os på et tidspunkt. I løbet af aftenen. Altså han bare sådan kører forbi og siger hej, og så kører han hjem igen. Cool. Men det er nok sådan først, når vi er nede sådan omkring før Køge i hvert fald. Ja. Så før midnat. Jeg tror, min interesse for cykling startede, da jeg var ret lille. Min far, han har altid cyklet meget, og livet så også gået op i cykling. Kører du rigtig for den? Og jeg er lidt nok helt... Jeg var jo lort, jeg ikke var nervøs. Ja. Min far, han havde sådan en triathlon-hjelm, så ville jeg ligge på vores vej der, og så ligge og køre rundt på min lille mountainbike der med den der hjelm på. Så ville jeg lege, at jeg var Andy Slick, eller når man lå og kører mod nogen, og så ligger man bare sådan, kører ned af Birkerød Parkvej. Godmorgen, chef. Nå, hvad så? Det er ikke så meget. Det går godt. Jeg står bare godt klar. Har du fået buksefedt på? Ja, jeg har lige smurt mig. Det er godt. Så det, Jeg tror, det er velgjort. kæden er smurt, og lige så vel er min... Ja. Så alt er klar. Nå, men det er godt. Så er du måske på vej nu, eller? Ja, det er jeg. Men så må du se at komme afsted, og så ring lige på den. Ja. Og så du kan sætte det der tracking-link der. Ja, jamen, den starter bare med det samme, ikke? Okay. Du ringer bare, hvis du gerne vil mødes ude. Ja, selvfølgelig. Det aftaler vi lige nærmere. Det bliver en gang i aften, ikke? Ja, helt sikkert. Det er bare godt. Ja. Så, jamen, kør forsigtigt, og så er vi i gang. Det gør jeg. Godt. Super. Vi ses. Ja, god tur. Ja. Vi snakkes lidt senere. Vi ses. Hej. Ja, hej. Nå. Okay. Godt. Og næste stop Birkerød. Let's go. Vi ses snart, boys. Jeg cyklede så fucking hårdt. Okay. Jeg synes, de første 20 minutter havde jeg bare lyst til at græde. Altså, hvad fuck laver jeg? Det er jo min mave. Jeg har jo spist 2 geler i timen, plus drukket der min mave, den har synes været vendt langt ud ved sig selv. Ja, okay, nu er der ro på. Nu kan jeg sådan... Nu kan man sådan nyde det ægte. Der var en sådan vild oplevelse at køre der i mørket. Det var bare til at skride igennem der på Strandvejen.
Min tanke var egentlig bare at sådan sidde og holde mig godt varm, og bare lige sådan strække lidt ud, så lige at samle tankerne, og så kom jeg derop og frøs fucking meget. Mit ben, de virker sgu meget godt. Det var bare lige til sidst, hvor det lige spidsede lidt til. Og det var, tror jeg, også lige så meget tålmodighed. Ja. Hvis der er noget, der er udfordrende, så er det 100% i det der stræk efter faven. Det er der, hvor sådan terrænet bliver... Altså fordi jeg kører med ekstra oppakning, og hvis der er vind, altså så bliver det bare sådan en kamp. Du ligger i modvind på de der rullende bakker der, hvor det er sådan... Det er små bakker, men det... Sådan, så er det lidt op i fart, og så lidt ned. Altså det er en af de der, hvor man bare skal sådan... læse sig ind mentalt, og så være sådan, okay, nu er det bare lige det her stræk, og mig og sådan lige... Bare køre. Jeg har noget at spise. Nej, jeg har det egentlig meget bedre nu mentalt, men sådan med at gå sukkerkold. Ja. Jeg snakkede lige med mine forældre før, hvor jeg var sådan lidt. Jeg er meget spændt på, hvordan jeg har det efter. Fordi jeg vil sige, der er ikke sådan... Der er ikke så meget, der er fedt. Altså sådan det... Så er der lidt rolige stunder og sådan noget. Det er meget fedt, men sådan der er ikke... Der er ikke sådan det hele... Der er ikke noget, der ligesom kan tage dig ud af det lige nu. Okay. Føler jeg. Sådan, og jeg synes, at sådan har været en hold i gråt. Jeg vil nok sige, at det kommer 100%. Altså, allerede nu har det været altså, fucking hårdt. Jeg kan godt mærke, at jeg betaler regningen for at have trykket den så hårdt på vej op til hundestedet. Den her gemmer vi ikke. Det er fuglene. Sådan, jeg føler ikke, at mine forudsætninger er ikke bedre end så mange andre. Det er ikke fordi, jeg er et eller andet, altså sådan monster, sådan atlet eller world tour rytter eller noget. Det er sådan, der er ligesom så mange andre, sådan jeg arbejder fuldtid. Sådan gør det stadig, så sådan, hvis der er nogen, der kan, hvis det kan hjælpe nogen til at komme ud på cyklen eller tage ud af sådan, så er det jo fint, hvis, altså sådan, hvis folk kan tage det fra det, de gerne vil have. Men der er ikke sådan noget, sådan, det er ikke sådan heldigt mål for mig at inspirere. Jeg tror lige nu er det for mig, og så er det jo bare et plus, hvis der er nogen, der ligesom ser en eller anden værdi i det. Når du virkelig står der og er rigtig presset derude, så skal man virkelig have en god grund til, hvorfor man ligesom fortsætter. Det tror jeg nogle gange, jeg har haft. Altså sådan, jeg har været meget god til at kalde den tidligt i andre ting. Altså jeg har ikke været god til noget sport, fordi jeg ikke har gået op i noget sport, og ikke er blevet fortsat med det. Men her der er det sådan, så tvinger jeg ligesom også mig selv til at fortsætte. Men det er også fordi, jeg oprigtigt har en kærlighed for det, jeg laver. Jeg godt kan lide det, jeg laver. Da jeg var ret lille. Jeg kunne godt lide ligesom at leve mig ind i sådan lidt sådan karakter, man så på film, eller sådan cykelrytter eller sådan noget, og ligesom se deres personer. Og så være sådan, og det ligesom, det varede også ved ret længe, hvor jeg var sådan, godt kunne blive inspireret af alt muligt andet, ikke? Men når du ligesom er derude, så bliver du bare lidt kørt helt ind til kernen af, hvad du er. Så det er sådan, der er ikke noget andet. Der er det bare dig, der er derude. Der kører du bare. Det tror jeg synes er super nice.
nice. Det kører. Det er virkelig nice lige nu. Jeg har det ret fedt, fordi jeg nyder det meget, men jeg har gjort på noget tidspunkt i dag. Selvom det regner og er mørkt. Så jeg vil sige, det er klasse. Vi startede ligesom ud med, at jeg bare gerne vil have en god dag på cyklen. Og jeg vil sige, at der er meget, der ikke har været optimalt for det. Men sidste ende skal det nok blive en nice dag. Så nu trykker vi bare til for at komme til Vordingborg. Og det er en fed fucking aften, mand. Jeg tror, det er det tredje segment, der bliver det største. Det bliver nok helt klart det mentale. Hej far, jeg ruller ud af Vordingborg lige om 2 minutter. Okay, helt sikkert. Ja, jeg prøver bare at køre ligesom, jeg kører bare mit tempo og så det jeg håber ikke, at det støvregner helt som det fucking irriterende. Ja, det er sådan, det er blevet lidt mere lystbetonet. Ja. Ja, men lige pludselig så... Ja. Jeg kan ikke så godt lide at køre, når det er mørkt. Jeg tror, det er helt klart der, hvor det mentale, ligesom man skal ind og igen finde rytmen og være sådan, okay, det er nu det spidser til, ikke? På noget andet end det fysiske. Og fra Vordingborg til Køge, det var virkelig... Ja, det var fandme udfordrende. Der var jeg sådan, okay, det spidser lidt til nu, ikke? Jeg følte virkelig, at jeg kunne mærke sådan hver pedaltråd. Og jeg var sådan, shit. Der tænkte jeg sådan, okay, altså sådan, så længe jeg ikke stopper, så er det fint. Jeg prøvede at blive bedre til at bare køre, altså sådan hele tiden. Køre så meget som muligt. Der var nogle steder, der var lidt snoet, og så man kunne ikke bare lægge sig i bøjlen, ligesom at træde sådan tankeløst afsted. Men det var min egen skyld, fordi jeg har lavet roligt. Men du kører bare ude i altså sådan fucking ingenting, og der er sådan ikke noget, sådan, der sker slet ikke noget, hvor man bare sådan, jeg synes ikke bare, det var virkelig svært lige at sådan, fordi at det ligesom din virkelighed er bare indskrænket til den her lille lysplet foran dig. Der sker overhovedet ikke noget i hovedet. Det er sådan, jeg har så få hjerneceller og ryg med, at jeg ikke engang sådan, det er ikke engang sådan... Man bliver klogere af det her. Nej, men jeg kan til gengæld heller ikke komme ned i kulkælderen. Det er det fede ved det. Ja. Men jeg vil sige, at sådan, nu er man ligesom kommet lidt for langt til overhovedet at tænke på at give op, ikke? Ja, for fanden, mand. Ja. Og der er sådan lidt flippet at køre her om natten, synes jeg. Men jeg har i hvert fald også en oplevelse. Så ja, jeg vil bare gerne. Jeg glæder mig til at komme hjem, og jeg glæder mig til at ligesom være færdig og lige sidde sådan. Ja. Nå, ved du hvad, du står og bliver kold igen. Ja, jeg kan se. Ja. Det var godt lige at se min far. Det hjalp ret meget, synes jeg også, fordi det er sådan, han er så meget med ind over de her ting. Der blev egentlig ikke sagt så meget. Der sådan, jeg var bare lidt træt, og altså sådan, bare det der, han kom ud, det var ligesom sådan, der behøvede ikke helt rigtigt at blive sådan sagt lige så meget, eller sådan, så meget mere der, fordi det var egentlig bare en virkelig fed ting, at han tog tiden til at komme derud, og det synes jeg, det var fandme rart lige at se ham. Det er seriøst. Bro. Det er virkelig hårdt, det der. Helt fra Vordingborg var bare en struggle, dude.
det det var bare fucking nice. Helt indtil vi ramte, da vi kom ud på, igennem København, der var benene trætte. Det var nok sådan der, hvor jeg var sådan, okay, nu har jeg faktisk ikke sådan så meget mere at skyde med. Det var det der home stretch, ikke? Altså sådan, og så kunne jeg gøre det op til mit hoved, sådan, jeg mangler kun altså sådan 100 kilometer. Jeg tror, jeg kørte næsten lige så hurtigt, som jeg gjorde de første 100 kilometer, som jeg gjorde de sidste 70. Ej, det var sgu sjovt. Det var ikke altid lige sjovt, men det var Rafa Festive 500. Ja. I et hug. Var det festivt? Ja, det er måske så meget sagt. Jeg tror, at der var lige nogle tidspunkter, hvor jeg var sådan, det her, det gider jeg ikke. Og så kører man lidt videre. Og så, Det har du også sagt de andre gange. ja, præcis. Og så har du lige formønstret lidt motivation, og så kommer videre. Ja. Jeg tror, jeg vil have vinder for en proteinshake. Ja. Ja.